Jeg hedder Emil Printer, og jeg skal være en del af Aarhus Teaters ensemble. Jeg har været her før og lave Orestien, som spillede forrige sæson på Skalascenen. Men min første forestilling som en del af ensemblet, det bliver C.V. Jørgensen Teaterkoncerten, som skal spille her på store scene. Vi skal jo alle sammen spille og synge, så det bliver jo lidt anderledes i forhold til de tidligere teaterkoncerter, som Nikolaj Sederholm der har lavet, hvor der har været et band og så og spillere og sanger hver for sig. Så jeg glæder mig til at prøve at lave det ud fra den cocktail og dykke ned i C.V. Jørgensens tekstunivers, som rammer både unge som gamle, fordi han synger om det at være menneske, og det kan alle jo relatere til på en eller anden måde.